velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Cecilie. Jeg hedder Victoria. Vi er søskende. Ja. Og jeg må meget undskylde min stemme og min host og mit snøft. For jeg har jo lige været syg, eller jeg er stadig en lille smule syg, så vi har bare ventet lidt med at filme den her video, til jeg var sådan nogenlunde rask igen. Ja. Så jeg godt kunne tænke os at starte en YouTube-kanal. Så det gør vi det. Ja. Vores YouTube-kanal kommer blandt andet til at handle om noget med tags og challenges, og det bliver i hvert fald nyt og spændende, og noget med noget forskelligt. Ja, noget med beauty måske, og noget med sport. Det bliver fedt. Ja. Og vi håber selvfølgelig, I alle sammen gerne vil se med derude, og subscribe og like alle vores videoer. Det vil betyde rigtig meget for os. Ja. Så vi har blandt andet også lavet en fælles Instagram og Snapchat, som I kan gå ned og følge. Den bliver linket nede i beskrivelsesboksen, så I kan gå ned og tjekke den ud, hvis det er noget, I har lyst til. Så ja. Vi håber ellers bare, I kan nyde vores videoer og se med. Ja, for det bliver i hvert fald lidt spændende, så 10% tilbage. Men vi håber, I vil se med og like og subscribe. Det betyder meget for os. Ja, og så ses vi vel bare i vores næste video. Tak fordi I så med i den her video, og vi håber selvfølgelig, I vil se med i den næste. Ja. Det var alt for i dag. Ja.